Amalie, hvad siger hunden? Hvad siger hunden? Hvad siger katten? Ja. Hvad siger koen? Nej, hvad siger koen? Mu. Hvad siger koen? Det er en kat. Hvad siger koen? Mu. Du må ikke slå. Kan du have, søster? Det er jo godt. Nej, du kan ikke sidde oven på en. Jamen Malle, så må du finde din egen sut. Kan du det? Kan du finde din egen sut? Den er ude i køkkenet. Den er ude i køkkenet. Hvad siger hunden? Hvad siger hunden? Hvad siger hunden? Kan du ikke finde en sut? Skal mor hjælpe? Nej, det skal ikke gå ud over det.